på pladserne. Parat. Og her kommer Team Crimson Bolt og Rayna Sass ind på den sidste del af sejladsen. Nash! Vi kan ikke indhente hende. Og jo, det kan vi. Liz, find os en gejser, der snart går i udbrud. Der! Den står der! Hvad laver du? Det er okay. Crimson Bolt kan klare hvad som helst. Så kan det løs! Sejlet, Rayna. Det var sjovt, tror jeg, selvom vi tabte. Du er en ret god sejler. Altså, når du ikke snyder. Jeg slår dig næste gang. Ingen tricks? Ingen tricks. Og vinderne af dette års Kublop-klassiker er... Team Crimson Bolt! Godt klaret, min skat. Tak, mor. Yeah! Stort tillykke alle sammen. Jeg er stolt af, at I fulgte reglerne og af alt jeres flotte samarbejde i dag. Hurra for vores pilot! Sådan er det! Abonnér for at finde flere videoer og se Disney Junior for dine yndlingsserier.